Du vil simpelthen ikke gå ned ad mine fingre? Nej, det vil du ikke. Hej, smukke. Det er svært at filme, når man selv står med hånden inde i bordet. Hej, Kitty. Hej, skat. Er du ved at falde lidt til ro? Er du ved at være okay igen? Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Har du det varmt? Eller hvad er det, det betyder med den tunge der? Jeg ved ikke, om man kan se dig. Hej, skat. Hej, skat. Ja, jeg skal nok blive her hos dig. Ja, nu har vi stået her alene. Kan vi stå her lidt længere? Ja, kan vi sagtens. Bliver du sur på mine fingre nu? Ja. Skal du lige se, om det bliver hos dig? Ja. Kiwi, du må ikke spise mig. Ja, det er faktisk mig, der trøster dig. Ja, det er mig, der trøster dig. Skal du op på pinden her? Tør du godt nu? Tør du godt komme på pinden og sidde? Nej, ikke endnu. Hej, smukke. Hej, skat. Du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Har jeg puttet for mange farlige ting ind? Ja, du kender det hele.